to anonyme med. Den ene har coachet en anden, snart træner, ting-agtigt noget, og vi skal høre, hvordan det var. Når anonym person i badedragt. Hvordan var det så at coache den snart træner? Det var fint. Hvad lavede de? Alt. Ja, alt. Hvad kan man ikke lave? I ser altså lige grimme ud på begge sider. Okay. Hej Rikke. Hej. Hvad har du spillet i dag? Vi har spillet bamsebold og ambulance og alt muligt. Hvad har de forskellige lege gået ud på? Og trille til en bold og kaste med bold. Nej, hvor er du dum! Her på campen, der springer vi 6 timer om dagen. Indimellem det er nogle pauser med noget frugt og mad. Så når vi kommer hjemme, så er der nogle aktiviteter, hvor vi også får rørt os lidt. Det er også rigtigt. Så er der aftensmad, og så er der aftenhygge med noget kage og en god film.